Hvordan har du det nu med, at der er så mange unge piger, som overhovedet ikke tænker over at bruge prævention, og så de får aborter i meget tidlig alder? Det er mange, de får aborter nu. Ja. Jeg synes, det er forkert af deres forældre, at de tager en snak med dem. Ja. For jeg ved, at min mor, hun har altid sagt, at hvis der var nogle spørgsmål, så skulle jeg komme, og det har jeg altid gjort. Fordi at jeg vidste, at hvis der var noget, så ved jeg, at hun støttede mig, uanset hvad det var. Ja. Ikke? Jeg synes, forældrene, de tager sig for lidt af deres børn nogle dage. Ja. Til at forklare dem, hvad risikoen er. Ja. Hvis de bliver gravide, ikke? Jamen, det er jo ikke bare sådan at få en abort. Altså, fordi at hvis de ikke bliver ked af eller sådan noget, jamen, så har de ingen samvittighed overhovedet. Det har de sgu ikke. Nej. Jeg synes, de unge nu om dagen, de starter så tidligt med at have sex. Og når man starter tidligt, så skal man fandme også bruge p-piller og kondom. Ja. En abort, det er ikke en prævention. Det er det sgu ikke. Nej. Og derfor troede den heller ikke. Jamen, vi tager bare lige sådan et billede dagen efter. Den holder jo ikke. Fordi de ikke gider at bruge hverken det ene eller det andet. Ja, man skal altså også lige tænke på kønssygdomme. Ja. P-piller, det beskytter jo heller ikke mod kønssygdomme jo. Nej, det gør det ikke. Det gør det jo ikke. Du aner da ikke, hvis du er ude og sammen med en fyr, ikke også? Du har været i byen, ikke også? Du ved da ikke, om han har gonorrhea eller noget som helst. Det aner du ikke en ski om. Nej. Det er også det. Altså. Kondom, det er fandme. Selvfølgelig er det heller ikke sikkert, fordi der kan gå hul på kondom. Selvfølgelig kan jeg det, ikke? Men samtidig, hvis du er på p-pillen, hvor stor er så chancen lige for at blive gravid? Der er nok større chance ved p-pillen der ved... Nej, men hvis du gør samtidig, både bruger p-pille og han bruger kondom, ikke? Så er chancen rigtig lille for at blive gravid, hvis du bruger begge dele jo. Ikke? Går det der nogensinde på nu? Sådan rent følelsesmæssigt, at du finder abort? Eller er det overhovedet ikke noget, du tænker på? En gang imellem jo. Det gør jeg, fordi hver gang jeg skal se på min mellemste niece, så kommer det jo frem, ikke? Og man snakker om dengang hun var lille, ikke også? Jo, så nogle gange, ja, så gør jeg sgu. Det er klart. Det er noget, der har følt mig hele livet igennem. Ja. Altså selvfølgelig, jeg blev ikke... jeg blev sådan lidt... Jeg vil ikke sige, at jeg sidder ikke og græder nu over. Det gør jeg sgu ikke. Det har jeg ikke gjort i mange år. Men selvfølgelig bliver jeg lidt ked af, ikke? Fordi 7 uger henne, ikke? Der er nogen, der siger, jamen det er ikke, så er det ikke noget. Det er det faktisk jo. Det er blevet til foster jo. Ja. Ikke? Altså, det er jo levende. Ja. Ikke? Så jo, jeg tænker der på en gang imellem. Okay. Vil du fortælle Nadine om det, når hun bliver ældre, eller er det kun, hvis hun kommer og spørger, eller sådan? Det er kun, hvis hun kommer og spørger. Synes du, at den frie abortgrænse, den er for høj? Det er 12 uger, ikke det? Det var 12 uger. Ja, den er for høj. Hvor synes du, den burde ligge? På de 7 uger. Ja. Tænk på, bliver man egentlig bedøvet, når man er forresten af abort? Kan man ikke det? Jo, det gør det. Ja. Jeg var helt væk. Ja. Og da jeg vågnede op, der stod min mor ved min side, for det havde for langt. Mor var ved mig hele vejen igennem. Ja. Men kunne du så mærke noget bag, altså? Jeg havde smerter bagefter. Ja. Jeg vågnede op ved, at jeg havde sådan så ondt i min mave. Og jeg vågnede også op ved, at jeg havde en marmpude på min mave. Eller på min underliv. Ja. Så, og jeg blødte da, jeg blødte da en 4-5 dage efter også. Og hvor det så tog af jo selvfølgelig. Og Ja. Hvis situationen havde været en anden, hvis din ekskæreste nu ikke havde sagt noget til dig, men bare sagt, at han ikke ville have noget med barnet at gøre, ville du så have fået barnet? Eller ville du ikke kunne klare det alene? jeg har da fået barnet. Det er jo klart, når der står sådan en pressesituation, så er der andet at gøre. Nej, altså jeg snakker med mor og far om det og sådan noget, ikke også? Altså, så siger jeg, det er kun dig, der kan tage beslutningen, siger hun så. Ja. Altså jeg var voksen nok til selv at kunne tage beslutningen, ikke? Altså, det var noget andet, hvis jeg havde været 16-17 år for eksempel, ikke også? Men nu var jeg alligevel 21, ikke? Altså, jeg vidste jo godt,
Hvordan hvad det endelig var. Hvordan ville du have taklet det, hvis der ikke havde været så meget støtte fra din mors og forældres side af? Det ved jeg ikke. Jeg har klaret mig selv, siden jeg var 17 år. Ja. Så jeg skulle nok have kommet igennem det alligevel. Okay. Det har nok været lidt hårdere for mig, men... Ja. Så jeg siger, at dem, der overlever, de bliver stærkere. Ja. Snakkede du med en psykolog eller noget før og efter? Nej. Okay. Det gør jeg ikke. Det gør jeg ikke. Har du på noget tidspunkt følt, at det var forkert Ja. for aborten? Ja, fordi det er jo levende, det man Ja. fjerner jo ikke også, altså. Så ja, jeg har tænkt, det var da forkert, men alligevel, jeg tænkte jo så også først og fremmest på mig selv jo ikke også, fordi at jeg vidste, jamen, hvis jeg havde fået, hvad som er, og han er gået så vidt, ikke også, hvad som er barnet jo ikke også. Ikke? Det skulle ikke bare på børnehjem eller noget som helst. Nej. Hvis jeg lå under jorden jo. Ja. Det ville jeg jo ikke have. Nej, det er klart. Det er jo sådan nogle ting, jeg snakker med mine forældre om jo. Ja. Hvad jeg vidste jo ikke også. Altså. Ja. Altså dengang i skole, der var der ikke rigtig noget, der hedder seksuel undervisning. Nej. Det var der ikke. Det er for dårligt, sådan det synes jeg. Altså, Så det er jo steget med. jeg synes mange af de unge nu om dagen, ikke også, de ligger og humper ud til højre og venstre. De aner ikke, hvad konsekvensen er i den sidste ende. Hverken med at blive gravid eller kønssygdomme. Og der er altså stadigvæk AIDS. Det florerer altså stadigvæk herhjemme. Ja, Ikke? det gør det i hvert fald. Og det kan du også kun få via sex jo. Og det synes jeg ikke, det er fandme mange, der ikke tænker over. Jeg kender en. Hendes veninde. Hun har fået, hvad hun har fået, 5 aborter. 5? Fordi hun har lagt og humpe ud til højre og venstre. Jeg troede ikke, man kunne blive ved med at blive gravid, hvis man har fået det så mange gange. Nogen kan. Jeg tænker på dem, som ikke kan få børn, for eksempel, jo ikke? Ja, det er det. Ikke? Altså, og de kæmper, ikke? Og så bare ligger bare sådan nogle tøser der, og bare ligger humper ud til højre og venstre, og så får de bare den ene abort efter den anden, eller en fortrydelsespille, fordi de ikke gider at bruge prævention. Hvad vil du nu gøre, hvis du bliver gravid nu igen? Vil du så Så vil jeg selvfølgelig få barnet.